breakfast now, Anne. Great. Ja, syntax fejl. Tryk venligst afspil på bånd. Han er gået i stykker. Hvorfor ville farmand robot smide jer i skraldespanden? Nå, ja. Må rydder op. Kom her, lille støvsuger. Ah, jeg er ikke nogen støvsuger. Nej, farmand robot. Hun er ikke nogen støvsuger. Nå, nej. Det var forkert. Det her er ikke nogen støvsuger. Det sagde jeg jo. Det er en banjo. Hey, hun er min søster. Hun er ikke en banjo. Hvorfor ligger du ikke i vasketøjskurven? Sagde du vasketøjskurven? Ja, du er vasketøj. Jeg lagde dig sammen i morges. Fold, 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 fold. Jeg er ikke vasketøj. Hun er altså ikke vasketøj. Åh nej, marsvinet er sluppet ud. Hvad? Mor, farmen robot tror jeg er et marsvin. Hvad skal jeg gøre? Ja. Kom så her, lille marsvin. Tryk på hans næse for at slukke for ham. Jamen, hvordan? Bra. Tada! Se her, farmand robot. Jeg har en mor-robot. Goddag. Mille Macron, du er den smukkeste robot, jeg nogensinde har set. Bip-bap-bup. Hvor er du sød? Jeg hedder farmand Ro. Det var en smule sært. Lad os lege hotel. Yeah! Åh nej, ikke hotel. Og her er det store værelse. Det har en stor seng og et tv. Er det okay? Det snupper jeg, tak. Godnat. Løgøret nu! Jap. Åh, Savla Ravla, stop. Det beklager jeg altså virkelig meget her. Har du brug for et skørt pude? Nej, han har ej. Nej, sørg for, at det ikke gør det. Hvem vil have bacon? Men det er jo midt om natten. Hvem vil have nat bacon? Savla Ravla, det er jeg ked af her. Det vil ikke gentage sig. Chopper! Tja, nat bacon lyder nu faktisk temmelig lækkert. Og nu hvor jeg er oppe, kan jeg jo lige så godt se nyheder. Ja, nyheder! Prøv at tænde for TV'et igen. Okay. Klik. Åh, goddag. Jeg er TV'et. I dag i nyhederne... Fik en vild storm folk til at klaske hovederne ned i seng. Så der tager det fint. Tilbage til nyhederne. Vi har torden. Bum, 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 bum. Det ligner... Bang. Nej, jeg vil ikke mere. Du vil bestemme det hele. Savla Ravla, kan du så komme tilbage lige nu? Åh, TV. Der er altid folk, der råber hinanden. Klik. Psst, Bluey. Tag den her. Det er en magisk aspars. Hvad kan den gøre? Den kan forvandle en til det dyr, man har lyst til. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Lad nu være med at lege med maden, Bluey. Prøv mig! Okay, pindsvin! Nej, jeg vil være en lille gris! Lille gris! Nu var det klaret, Bluey. Er der lige en lille ting, du skal gøre for mig? Piphøne! Elefant! Jeg elsker den her! Nu er I alle sammen frie, mine dyrvenner. Ikke flere regler nogensinde. Ah, grise bingo. Se, hvor du griser. Kom her, din lille bralle. Ah, læg mig ned. Ah, suikat. Man kan ikke bare tage fat i folk og svinge med dem. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.